italiana. Digna. Minchia. Non mi fa susto. Han susto, ja. Men jeg har aldrig elsket ham. Og han har aldrig med. Tænker du aldrig på ham? Jo, jeg tænker ofte, om han var død. Ønsker du ham død? Nej, nej. Jeg tænker bare, om han var død. Jeg er syg, Mr. Upsala. Det var som om døden strøg tæt forbi mit ærme. Døden? Ja. Han lavede sparker.